Peter, vi står foran en 2017-nyhed fra Knaus, som ser meget spændende ud. Prøv lige prøv at fortælle. Ja, det er en spændende nyhed. Den har vi faktisk ventet på længe, fordi den serie, Thun-serien, kom jo som 900 sidste år. Der har vi allerede solgt 4 af dem. Ja. Vi har 2 mere på vej. Det er nok for lidt, vi har bestilt, for der er flere, der spørger på dem. Prisen ligger nemlig rigtigt på dem, og det kommer de også til her. Så der får man faktisk sådan en Thun 700 nu til lige godt 1 million. Den får så som en 3850 CC. Den kan egentlig køre med 2 personer på 3500 kilo, men der er ikke meget i frivægt, så der skal man nok vælge, hvis vi er oppe i 700. Men den største nyhed, hvad er det? Jeg tænker på aksler. Jamen det er, at den kommer på 2 aksler nu. Og så som du kan få den både med standard til 3850, som jeg var inde på, og så får den med alkoundervogn til 4250. Så der er lidt at vælge imellem. Men det er jo luksus, vi er ude i her, Knaus har lavet. Det er ekstrem luksus. Det ligger helt i top med design og kvalitet. Det er lædermøbler, det er helt ny inventar. Det er virkelig en flot bil. Så kører den 2,3 motor, der kan du vælge 2,3, 130, 150 og 180 heste uden AdBlue. Og automatgear? Det kan man også, ja. Selvfølgelig, mange af dem bliver solgt med automatgear i dag. Så det er lidt dyrere, end hvis du vælger med manuel gear, men der er rigtig mange, der vælger automatgear i dag. Der vil sidde nogen og tænke, det der, det er jo nærmest en bus at komme rundt med. Det ved du alt om selv, for du kører selv i biler af den størrelse. Ja, men den kan da godt minde lidt om en bus. Det er da også en charme ved at køre i. Men den kører rigtig godt, og den er smidig at komme rundt med, når vi kører på 2 aksler i hvert fald. Du er kommet ned i sådan en, men den er vist 3 aksler, den du kommer ned i, ikke? Jo, den skal jeg også hjem og have leveret. Den har jeg lige solgt en time før vi kørte herned, så kunden accepterer, at vi kørte herned i den, og så skal han have den, når vi kommer hjem. Vi har 2 mere på vej af dem, så dem er der rimelig godt gang i. Hvornår kan man se de her vogne i din forretning? Det kan i 6-8 uger, så har vi dem hjemme. Så er vi inde i, nu skal jeg lige regne, så er vi inde i midt i oktober eller sådan noget? Ja, det er vi. Vi har så også bestilt nogle af dem, der hedder Sky-serien. Den er lidt lettere, så det er også en mulighed. De minder om dem, men de har ikke den flotte runde bagende, som den her den har. Det er en lidt lettere bil. Den fås også både med Alco og med standard CC. Så det er jo samme vægt, når man kører. Kan du til slut lige nævne sådan cirka pris? Hvor ligger vi henne? Jamen, den ligger jo cirka 100.000 under den her. Så det er begyndende 950.000 for Sky. Jeg har ikke kalkuleret dem endnu, men det gør vi så snart vi kommer hjem. Så det er bare at komme op og se dem hos dig, og så træde ind i sådan en, og så er man overbevist? Ja, vi har rigtig mange Knaus og Weinsberg-biler i ordre, så... Og vi har solgt godt i 2016. Så det tror vi på. De har gjort det godt. Tak.